Hej, og velkommen til. Jeg hedder Pia, og jeg er Palsgrab. Men det tror jeg godt, I alle sammen ved efterhånden. Jeg skal lige have mig med over på min iPad her. Og der var lyd på. Super! Nå, jeg er jo i fuld sving med min designteamprojekt for Louise Heinzel. Og det er det kit, der hedder Dog Lovers Notebook A4. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig lækkert at arbejde med. Jeg synes, det er flot, og der er så mange fede detaljer. Ikke nok med det, så har jeg så også bragt nogen fra hendes andre kit af, der hedder Rome. Og jeg kan se, jeg skal lige have rettet op på den her. Der. Der har jeg også lavet en junk journal for noget tid siden, og den har jeg sendt til hende. Fordi at, den synes jeg bare, hun fortjente. Og det var så mit, jeg tror, det var en af mine første junk journals, jeg lavede. Så lad os kigge indenfor. Vi tager en hurtig kigger, og så skal vi have lavet nogle flere ting. Som sagt, så gør jeg det, at jeg viser, når jeg laver én ting, så laver jeg nogenlunde det samme, altså princippet det samme, men det er ikke det samme. Det får forskellige udtryk og så videre til de resterende signaturer, jeg har. Vi skal bare lige have det her med os. Og hvis I kan høre lidt i baggrunden, så ligger min mand herinde i stuen. Han vil rigtig gerne være herinde i stedet for at ligge inde i sengen hele tiden. Og ikke nok med det, så vælter det ned i tykke stråler med det regner. Nå, men vi har kaldt den her for Susie. Så yes, vi går ind på her. Jeg har lige klistret den her på i dag, fordi jeg synes, der mangler noget her på oven. Og så har jeg selv skrevet dogs. Og det bliver rigtig fint. Og vi har jo de her små tabs på, så vi kan se alle fem signaturer. Jeg har den her til at lægge lige i forhold til skærmen her. Det er lidt svært nogle gange. Og så havde vi jo lavet dem her før. Hvor der, når vi åbner den, så er der en lomme her til en lille dims. Åbner vi her, så er der lige små skrivefelter. Og en lille dims der. Jeg går ikke så meget i dybden med dem alle sammen. Det er bare lige de første her, jeg viser. Og det har jeg så også lavet på de andre signaturer. Og så har jeg lavet den her, også på de andre signaturer. Med en stor tag og en lille tag. Sådan der. Og det sidste nye, det var jo så det her med den her kuvert, jeg lavede, imens I så det. Og jeg klister den ind her. Også et tag her, og lave en lille domme, og så skal vi bare den der på. Men jeg skal først lige have lavet et andet med en stencil her. Og så har jeg gjort det samme hele vejen ned med de andre, men ikke samme steder. Men i dag, der tænker jeg, vi skal have dekoreret den her. Og til det, nu river jeg lige alle mine bunker frem her. Så de lige ligger inden for rækkevidde. Jeg har også nogle små, der er revet af her. Ikke dem der. Og jeg har dem der, jeg har klippet ud. Og sværtet allerede på forhånd. Jeg lægger lidt derop. Og så har jeg det her papir herude, som hører med til kittet. Og så har jeg også den her fra Rome kittet. Og den her tænker jeg mig at vende om. Og lave som en lomme heroppe. Men jeg vil gerne have den her som skabelon. Så derfor tænker jeg, at vi klapper den her sammen. Og lægger den væk. Fordi jeg vil godt have den her oppe i højre hjørne først. Og så vil jeg proppe noget, en hjemmelavet blomst på. Men jeg tænker lidt at lave det ud af noget af alt det her papir her, hun har lavet. Lad os lige se, om vi kan få et eller andet pænt ud af det her. Jeg vil bare lægge den ned her. Sådan der. Og så sige, det kan vi godt bruge det der op. Det gør vi. Så derfor tager vi så lige en pen. Eller en pen, eller hvad det hedder. Kuglepen. Lægger den her op til kanten her. Yes. Tegner vi ned her.
Sådan her. Jeg prøver lige at vente mig, hvis jeg kan. Kunne jeg ikke uden at give slip herfra? Undskyld. Jeg skal helst ikke klare for mig, når min mand også ligger herinde. Sådan der. Det der misser for meget. Også der. Lad os se her. Hvis vi nu sætter den her op til her. Så vil vi vise dem noget der. Her der kan vi ikke. Så skal vi ind og lægge den sådan her. Så kan vi godt tage den der også. Nej, vi tager en ad gangen. Så vi ikke mister for meget tid. Jeg håber på, at vi kan lave lidt mere end bare én ting ad gangen hver gang. Hov. Helt sagt. Og så klipper jeg den selvfølgelig på den side, så jeg ikke har kuglepindstregen inde på. Nu er jeg altså ikke den bedste til at klippe lige, men det ved I jo. Det ved I. Hov. Sådan der. Og så tænker jeg, så at vi skulle have en hjemmelavet blomst på. Men først vil jeg lige sværte kanterne her. Så jeg tager selvfølgelig min Distressed Oxide, den der hedder Vintage Photo. Og så sværter jeg bare lige kanterne, så vi ikke har nogen hvide kanter her. Det ser ikke så pænt ud, når det er, man kører det helt i vintage look. Eller coffee dyed, eller alt den. Dem spiller nu her i. Sådan der. Så har vi så den. Jeg tænker måske, at vi også lige skal have en blonde på kanten her. Men først tager vi lige noget af det her. Mine forældre var her i går, og der havde min far en hel sæk med stof til mig. Så det var sådan helt, helt overvældende. Og jeg tænker lidt, at vi skal bruge noget af det. Vi har den der, og så har vi den her, jeg også har fået på et tidspunkt. Nej, jeg tænker, at vi skal have den her måske også lidt. Og den har vi. Lad os se. Og så skal vi have en sten i. Og jeg tænker måske en af dem her. Som jeg har fået af en af jer, der følger mig. Så lad os så se her. Den ligger vi lige der. Hvis vi starter med den her. Og tænker, at vi måske skal have den. Der. Der. Og så piller jeg lige nogle af de her tråde af, så det bliver ens. Sådan. Bob op, ikke? Hov. Sådan der. Og så vil jeg godt have noget den her med os. Så tænkte jeg bare, jeg klipper bare lige op sådan der, og så lige op igen. Man passer på natterne. Men I kunne klippe jer selv. Sådan der. Så har vi lige noget rest her, vi kan bruge senere. Og så den her, lad os se. Det er den her, der skal vende op af. Hvis vi nu klipper op her. Nej, herovre. Den er mere lige, den her. Nu gør jeg den her. Så er en tand større. Kan vi se her. Så vi lægger den her ovenpå. Hov, jeg har helt glemt at putte en tæller på i dag. Det var ikke så godt. Det skal altså lige have gjort hurtigt. Og der er cirka gået hvad, hvor lang tid. Jeg skal se her. Øh.
10 minutter. Jeg skal selvfølgelig bare huske stopur, vi starter. Sådan der. Og den her tager større. Sådan der, og så den der en tand større også. Nej. Det var den ikke. Så må vi lige klippe noget af den her. Der passer det meget godt. Sådan der. Og vi kan godt lave to. Ja. Den her ligger bare lige væk her. Lad os se her. Hvis vi sætter den på der. Og så den store her. Kan vi skvente den? Måske. Nej, den her vej med far. Jeg tror, vi skal have den her lidt højere op. Så vi har den sådan her. Og så den her. Godt nok store dem her. Og ikke så meget firkantet, det skal vi helst gerne have. Åh, den er meget pæn firkantet den her, sådan. Bop, bop, ja. Så sætter den der. Det er den der. Den her. Med her. Og så den her igen. Hvis vi kan finde ud af det. Sådan der. Og så den her. Okay, så bliver den godt nok meget høj. Det skal vi ikke have. Så måske bare... den her væk. Og de her. Det er spændende for højt, tror jeg. Desværre. Lad os lige prøve at se med en sten på her. Jeg tager bare lige en anden tilfældigt. Nej. Det bliver for højt. Vi skal have fat i noget papir. Men det er den måde, som jeg også lavede på et tidspunkt. Lad os se, vi har nogle rester her. Sådan der. Så her. Hov, der er sådan en her. Jeg kan lige få en mere herpå. Sådan der, så gik det ikke ud over hunden. Så det var godt nok. Sådan der. Og der er lige noget grønt her, det kunne jeg godt tænke mig at komme med. Sådan der. Og sådan der, sådan der. Yes. Det vil alt det her. Til side igen. Og jeg tager lige en tår af min
Min saft, går til at sige, min kaffe er i dig, min. Sådan. Så er vi det her. Løfter vi op. Får du kun en klat ind i midten her. Putter på den her. På den næste. Også kun ind i midten. Og den næste. Sådan her. Og så den sidste her. Sådan her. Og så tager vi lige en af de her sten. Eller skal vi tage en af dem her? Nogle små nitter. Der er bare nogle firkantede og nogle runde. Jeg tænker måske et par stykker af de runde. Det kan vel lige have låget her. Jeg tror lige, jeg gør bare sådan her. Det er nok lidt nemmere. Sådan her. Og så krøller vi det her. Og vi krøller, og vi krøller, og vi krøller. Så kan vi lige tage en af de her med sislingskugler på. Og jeg tror, jeg tager den der næste også. Det er Tonic Studio. Derfra. Jeg tager den store. Prikker jeg bare ned med den, og så løfter jeg bare op i det her. Og krøller sammen. Man kunne også godt have taget sådan en her pude her. Hvor man presser ned i, og så løfter op sådan her. Det kan man også gøre. Man kan gøre det på flere tusind måder. Hvis det er det, man har lyst til. Jeg vil lige gøre den lidt mindre her i. Presser bare ind her, så de bukker lidt ned. Så vi får noget fylde på det her. Jeg ved godt, det lægger sig en del igen, når det er, at man putter det i bogen. Og så tager den lige op i hånden. Bare sådan her. Og så presser jeg ned igennem her. Hvis jeg skulle. Uden at ødelægge det hele her igen. Kan jeg slet ikke. Nå, så vil jeg lige bare om at gøre sådan her. Jeg har ikke så mange fingerkræfter i min fingre i dag. Så bare lige put. Så tager vi lige nogle af dem her. Så skal vi lige have en pincer. Og lad os se, om jeg kan finde et par stykker her, der er her. Prøve med 5 først og se, hvordan det ser ud. Gør med lim på, og så trykker vi bare ned. Den er firkantet, den her. Man kan godt forstå, at sidde blind på dem der, fordi det er så svært at se, om det er runde eller firkantet. Dem vil ikke sådan, som jeg vil. Så må den føle. Jeg tror bare, jeg tager de fire her.
Vi prøver sådan her igen. Nu fik jeg tværet det fuldstændig ud. Limen altså. Sådan der. Så den ser sådan her ud nu. Så kan man altså bukke den. Bare lige presse ned på de der. Og så skal vi have den op på den her. Men inden vi gør det, så vil jeg gerne lige have noget... Jeg vil faktisk godt have noget af det her på her. Det ser faktisk rigtig godt ud. Så jeg tror jeg lige, jeg putter lim på den her. Bare lige på midten her. Så er den hænder på. Vi pakker det ind der væk. Og vi skal have den her på oven. Sådan der. Skal vi have mere på? Vi kan altid tage sådan en lille klips på. Er det her? Er det ude her? Jeg tror, vi gør det her, faktisk. Så er det lidt længere ind af. Sådan her. Lige skal vi hænge et eller andet ned her. Til sidst. Vi tager bogen her. Og finder vi det sted, hvor det er, vi gerne vil have den ind. Det var lige omkring midten her, kan jeg huske noget om. Det er ikke der. Midten er her. Så det var her, jeg tænkte, den skulle op og sidde. Sådan der, lad os gøre det. Og så er den lige der. Og så klister jeg lige det her på. Det kan være en, så skal jeg sætte den her på. Når jeg har sat den op. Sådan der. Og se. Der er det fint. Og så kan man godt sætte noget op nu, ikke? Jo, det kan man. Og så tænker jeg, at vi så går den her på herop. Der. Og så vores fine lille blåst her. Og der klister lige det hele på her. Eller limer, eller hvad det hedder. Sådan der. Så lader vi den her op. Sådan der. Kan vi lige bare tage pincetten her. Sådan der. Og jeg vil lige se. Jeg har faktisk nogle små ting hernede. Men det er sådan noget til sommer. Det kan vi ikke bruge. Det går ikke. Hvad har vi så? Det er ikke rigtig mere lige i nærheden her. Det er noget, jeg så skal ind og have lavet, tror jeg. Så vi har den sådan her. Ud af til her. Det vil se meget godt ud. Men så skal vi lige have fundet et eller andet, vi kan putte op her. Der har vi jo de her søde nogen her. Så bør jeg nøjes med en. Sådan der.
Ja. Lad os lige se, om vi ikke har nok af dem her, så. Jeg kigger lige. Det skal jo gøre mig sådan, så de nogenlunde matcher hele vejen igennem. Så er der en lomme. Fire. Har vi ikke bare lige en til af de små her? Nej. Nå, så laver jeg en. Det er okay. Jeg laver bare en ekstra. Nej, der er kun tre her. Og så den der, det er fire. Så har jeg dem også her, hvis det er. Det er et andet sted, tror jeg. Måske ikke. Nå, jeg får printet en med ud. Og så tænker jeg lidt, at vi skal have noget hernede også. Dyt. Så har vi jo lige noget af den her. Sådan der. Bare sådan, så det kommer til at gå igen. Nu skal vi sætte den herover til, tror jeg faktisk. Så vi har noget, så de bliver samlet på en eller anden måde. Og lad os så se her, hvad vi har. Vi kan putte det på. Vi har så mange sjove ting liggende her. Jeg kigger lige ned i den her. Og der er noget her, vi kan bruge. Den er bare for bred. Nu vil jeg have silke noget her. Nej. Så kan vi til... Nej, heller ikke. Jeg har det. Jeg lige have det frem. Sådan her. Ikke blomsterne i hvert fald. Jeg kan lige bare finde en ende på det her. Der. Vi tager bare fire styks. Og bliver nu enden igen. Der. Og vi tager også fire styks til den anden side. Bare lige sådan, så vi laver en gennemgang. Og der er limen her. Ja. Så bare godt med lim på her. Der. Kan vi måske også lige tage noget af det der grønne her. Det skal være lidt længere, tror jeg. Sådan, og så sværter vi lige dem der. Bare lige sådan, du husker, hvad vi nu lige har på her. Sådan der. Jeg klipper lige noget af det der, der er bag i her. Sådan der. Ja, det tror jeg, vi gør. Jeg kunne sagtens klipse det på, men det gider vi ikke. Vi limer tingene på.
Der er sådan lige her. Fordi sidst har vi noget grønt der, og vi har noget grønt her. Jeg er godt med lim på det her stof her. Sådan der. Jeg burde godt tage en pensel og gøre det med, men jeg gider ikke rigtig have ødelagt nogen af mine pensler. Kan jeg det? Jeg har ødelagt rigeligt. Jeg vil lige skrue på den anden side her. Vi kan måske putte den ind igennem her. Og lige dem sammen. Ja, Peppa, det gør vi. Det er lige det, vi gør. Så tager vi den lige af her. Den her vej. Sådan der. Og så putter vi lige godt med lim på den her en her. Sådan der. Sådan der. Og så den her, og så hænger den her. Det ser da rigtig sødt ud. Ja. Ja, det bliver fint. Skal vi lave mere på den her side her, eller skal vi lade den være her? Jeg tror, vi lader den være der. Lad os se. Her synes jeg ikke, der skal laves noget. Det er rigtig, rigtig pænt. Kun om højden er blomst. Vi kunne have halvdelen af en signatur, og den går allerede opad. Nå, jeg tager lige en tår med en kap. Så når nu vi havde den op på oven, her, jeg tror vi tager en lille en ned for neden her. Så skal vi se, om vi kan finde på elverne smart. Lad os se. Det kunne jo bare klippe den der ud og sætte ind. Men det er jo også den, vi har på forsiden, så det tror jeg, det springer vi over. Jeg tror, jeg laver en fussycut på den der. Og en fussycut, det er bare udklippen, som det spiser hedder på dansk. Jeg skal bruge saks, så den skal jeg ikke lægge væk. Klipper vi her. Nej, ved I hvad? Jeg har jo printet de der ud, som faktisk er stempler. Digitale stempler. Dem her jo. Så der laver vi da helt klart en fussy cut derpå. Måske skal vi lave en collie. Skal vi tage en collie? En sød lille kolik. Sådan der. Og som sagt, det her stamps, det er også, det er ikke med i kittet, men du kan købe det ved siden af. Og der kan du lægge hvilken som helst baggrund ind, som du vil. Du popper det over dit egen tegne, hvad hedder det? Dit tegneprogram, eller billedprogram, eller hvordan du har tænkt dig at gøre det. Og så finder du bare den baggrund frem, du gerne vil have. Det jeg gjorde, det var, at jeg lagde det over på et Word-dokument. Og ud af det der Word-dokument, det var bare ganske almindeligt hvidt. Og så havde jeg lavet noget kaffepapir, som I kan se her. Det lagde jeg så i min printer, og så printede jeg bare ud helt normalt. Så jeg fik den her hvide baggrundsfarve her. Det var super godt. Hvor vi gider ikke det der navn med der. Nu ved jeg ikke, det skal vi tage. Jo, vi tager.
Det er med, hvordan der står, at det er en collie-hund. Det er sådan her. Sådan her. Det ser nok sjovt ud, når jeg har klippet det ud. Det nemmeste er, hvis det er, man har sådan en silhouette eller en brothers, eller hvad den hedder. Så den kan få computeren til at sende den direkte over til sådan en maskine, og så bliver den automatisk klippet. Se, sådan her, tænker jeg. Jeg skal bare lige have sværtet den lidt. Så kan vi også lige med vores side her, fordi den er lige lys nok. Sådan der. Og så kan man altså prøve ekstra billeder på, eller skrive noget, eller noget, hvis man har lyst til det. Det var op til en selv, hvad man vil med sådan nogle sider her. Men der er i hvert fald også den her herover, og den vil jeg ikke gøre noget med. Jeg vil prøve, så vidt det er muligt, at holde det linjeret for sig selv, så de bare er der. Man behøver jo heller ikke have noget på alle sider, jo. Ellers så kunne man jo lige tage en lille stencil, måske lige ned i hjørnet, eller op i hjørnet, eller sådan noget. Det er jo op til en selv, hvordan man gerne vil have det. Men så kører jeg også lige den her ud. Bare lige sådan, så jeg får lidt mere herfra. Sådan der. Og den klister jeg bare på her. Man kunne også godt have lavet en lomme der, hvis man ville det. Eller en, sådan en, hvordan man lige laver den. Limer den her og her. Og lige prøver noget ned her. Det kan man også gøre. Men det gider jeg ikke med den her. Limer den bare helt til. Sådan der. Og på med den. Godt. Det var der. Den her springer over. Den her side synes jeg heller ikke rigtig skal gøre så meget ved. Udover at vi skal have noget mere sværte på i hvert fald. Men vi skal også passe lidt på med at prøve for meget på, fordi den skulle gerne matche den her side også. Ja, og så kan vi lave det som en lomme, så den kører her. Måske tag ud der, eller tag op der. Jeg tror, vi skal prøve det. Så vi tager den her. Limer her. Sådan der. Og så sætter vi den fast her. Så tager den bare op, så jeg er sikker på, at jeg får den lige med rigtigt. Men jeg skal lige have rykket det her lidt væk her. Hov, så smider jeg nogle ting på gulvet. Jeg vil lige se her. Vi har nogle, ikke dem her, vi har de her tags her. De er så for små. Vi kan lidt sådan en hel her. Det er lige det, vi kan. Ja, så. Godt. Så sidder der lige sådan en ned i. Og så kan vi putte noget stencil på her. Ja, hvor mange sider har vi nu? Lad os se. Lad os se, lad os se. Vi har her. Her. Okay. Jeg tror, vi stopper for nu. Vi skal lige have puttet et bånd på her. Hvad skal vi tage? Hvad skal vi tage for et bånd?
lige se. Jo, vi kan faktisk godt fortsætte med det her. Dem har vi jo en del af nu. Og så gør jeg det, at vi tager noget af den der også. Så vi stikker den igennem. Sådan der. Sådan der. Vi var ved den opad. Det er lidt rart. Whoops, ja. Sådan der. Så ser vi lige op her. Det kan vi ikke bruge. Så tager vi her. Og så spiller vi den bare rundt om her. Det er lige, hvad der sker her. Sådan der. Jeg fik den bare nedenunder den. Det skal det helst ikke være. Nu triller det. Vi prøver lige igen. Vi ligger den sådan hernede. Så vi har den ene liggende dernede. Der. Sådan der, og så binder vi lige en først en knude, og så måske en sløjfe bagefter, hvis det kan lade sig gøre. Vi tager lige en til her. Sådan der. Så vender den lige om. Og så klipper jeg bare her. Sådan. Sådan der. Og så synes jeg også lige, vi skal have et andet her. Det kunne vi måske også tage en af stempelhundene her. Jeg tror, vi tager den her. Det er en St. Bernard, tror jeg. Jeg vil selvfølgelig også gerne have teksten med. Jeg kan høre, der lever min mand derovre. Han spiser chokolade. Og griner han.
Og så svært at vælge. Så bare vi gøre det på her. Den her, så vi også lige kan få kanterne her. Det er svært at svære det på de her små kanter her. Sådan her. Og så tror jeg, at vi tager noget af det her opslaget. Kan lige have det viklet op her. Der er flere lag her på nemlig. Jeg tror, der er to lag. Det er svært at se. Der. Gør lige sådan her. Der er sådan noget minologi her på, jeg ved ikke hvorfra. Så vi gør bare sådan der. Og der er dobbelt A her, kan jeg se. Vi lægger lige noget lim, hvis du vil. Bare lige sådan et enkelt lille lag her. Bare for lige at holde på det. Og så masser af lim på den her. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi lige skal have noget af den her. Måske et lidt mindre stykke, hvis vi har. Der klinger noget her måske. Der skal en sådan. Ja. Og så skal vi have noget bling bling på. Selvfølgelig skal vi det. Lige på dem her. Sådan der. Så. Og så skal vi have noget af det også over på den anden side her. Jeg har noget det bide af her. Fordi det har vi ikke sværtet. Der.
Yes, det er det, vi gør. Og så tager Justine og Pling Pling derovre. Bare så vi får det til at matche. Hov. Så fik vi lavet et par sider i dag. Og jeg gør selvfølgelig noget af det her på de andre signaturer. Ikke helt ens, men sådan tæt på. Så det er jo så med det for i dag. Og så håber jeg bare, at I alle sammen har haft en rigtig dejlig dag, og I får en dejlig dag. Og så ses vi jo snart igen. Men indtil da, pas på dig selv. For der er ikke andre, der gør det. Hej hej.